Jamen, så fik vi sgu vores værelse. Og det må man sige, det var en god beslutning. Ligesom en lille stue her, hvor man kan sidde og se det fjernsyn med en dejlig blød sofa. Fuld køkken nærmest. Med mikrobølgeovn og hvad der ellers hører til. Vaskemaskinen med tørretumbler. Det er sgu meget fedt, så kan vi lige få vasket lidt tøj. Helt køleskab med fryser og det hele. Skønt stort badeværelse med alle tænkelige ting. Tandbørster derhjemme, det er altid rart. Stor vask, toilet, brusebad med, hvad hedder det, regnværshoved, eller hvad det hedder. Og badekar, det er fandme stort. Det er svært måske at se på videoen her, men det er faktisk stort værelse. Så er jeg over her i sengen. Og hun fulgte med hende der, så det var meget godt. Og en fantastisk udsigt. Jeg glæder mig godt nok til at se aftenen her. Helt vildt fed. Vi er her på 27. etage. Det bliver godt nok flot til aften her. Og så har vi balkon herover. Men der er åbenbart låst. Man skal kontakte receptionen for at få åbnet. Men det skal være åbnet, så vi kommer derud og sidde i aften. Men tak for nu. Vi snakkes ved.